og velkommen til den her video. I dag så skal jeg vise jer, hvad jeg har fået fødselsdagsgave. Så ja, det bliver sgu meget spændende. Og nu så skal vi bare komme i gang med den første gave. Og det er den her. Det er et par målmandshandsker, som ja, det er fra Adidas. Så ja, det er sgu meget fedt. Og om bagpå, der er det Neuer og Iker Casillas og Petr Cech, som der har dem. Vi kan lige prøve at tage dem ud. Det er dem her. Og der er fingersave i, og det betyder, at der er sådan nogle skinner i her. Så når man gør bokser bolden, så gør det ikke så ondt. Ja, det var det. Det var den første gave i hvert fald. Og så går vi videre til en af de andre gaver. Det er igen et par målmandshandsker. Ja, det er sådan nogle her Select målmandshandsker. Og de er faktisk også meget gode. Jeg har ikke sådan prøvet dem endnu, fordi at disse her, de skal byttes. Og de ser sådan her ud. Nogle mega fede farver. Ja. Det var det på målmandshandsker. Og der står ikke sådan om bag på, hvem der har brugt dem, eller hvem der har dem. Så nej. Men så skal vi videre til det næste. Og det er igen et par målmandshandsker. Det er sådan et her. Som står der nogen der har dem her om bag på? Nej, det gør der ikke. Nej. Så kan vi også lige åbne dem. Og de her, de skal også byttes. Jeg fik nemlig 3 par, og det er dem, jeg har vist. Og de 2 par, som der er dem her, de skal byttes. Og så beholder jeg så de der Adidas, som der er dem her. Så ja. Det er dem her, og der er også det der fingersave i. Så der er også sådan nogle skinner i. Så ja. Og de er fra Richter, eller et eller andet. Det ved jeg ikke, hvad det hedder. Og de ser sådan her ud. Om bagpå her på det. Det er grønt. Så ja. De er sgu også meget gode. Fuck det. Så tager vi dem her. Det er en rigtig god gave, jeg synes i hvert fald. Det er fodboldsko med sok. Der er sådan en sok i, så de er meget sådan behagelige at have på. Og det er størrelse 36,5. Og det er meget småt, fordi jeg har meget små fødder. Så ja, rip mig. Men ja, det er, og det mærke, det hedder, de her fodboldstøvler, det er Nike, men den her støvle, den hedder Hypervenom. Fordi der er sådan noget med socks, der er Superfly med Gister og Hypervenom. Og det er Hypervenom, fordi så kan man se her, der er der sådan nogle takker på. Ja, og det med sok. Så ja, dem er jeg meget glad for. Yeah. Og så skal vi have dem væk. Så skal vi have dem her. Og bare så ved, fordi jeg får så meget målmandshandsker og sådan nogle målmandsbukser, som jeg har her i hånden. Det er fordi, at jeg er lige blevet målmand på mit hold. Så ja. Og det her, det er sådan nogle målmandsbukser for... Hvor er det? For Nike. Ja. For Nike. Og ja, de er rigtig gode. Jeg har prøvet dem, men jeg har ikke prøvet dem i en kamp endnu. Og de ser så sådan her ud, og så er der sådan noget her behageligt noget, sådan noget blødt noget, så når man lander ned på knæene, sådan, så gør det ikke så ondt. Så ja, dem er jeg også meget glad for. Det kaster vi lige derovre. Og så har jeg fået den her Unisport-taske. Den hørte med, da jeg fik de her fodboldstøvler. Eller sko.
Så ja, dem har jeg også fået til i den her. Så får man dem sådan med, når man har købt noget under Unisport. Så ja, den er jeg faktisk også meget glad for, fordi jeg manglede sådan en her taske, og den er meget god. Og så inde i den, der er der sådan et rum her. Sådan en lynlåsrum, hvor man kan lægge deo og alt det der crap. Ja. Fedt. Og så er der en gave mere, som jeg har købt for mine egne penge, eller dem jeg fik. Men jeg siger ikke, hvor mange penge jeg fik. Men ja, og den har jeg så købt, og det er røvtungt. Ja, det er et sækbord, men man kan også kalde det for et airbord. Og det kan jeg rigtig godt lide. Jeg kan lige prøve at tænde det. Ja, det er altså et sækbord, som jeg også har fået, eller købt. Så det er sgu meget fedt. Ja. Mega fedt. Det var faktisk det, tror jeg. Så farvel til jer, der sidder derude og følger med.